i skrabekalenderen har vi fået, så har vi fået en julemand, og i chokoladejulekalenderen, der har vi fået en måne. Sikke mange julekalender, hva'? Hvad har du fået, Nora? Jeg gider ikke sige det. Gider du ikke at sige det? Thea, hvorfor har du sættet klistermærker på? Det er mor, der har gjort det. Ja, så er vi ude for at kigge på konfektfremstillingen. Og min yndige kone, hun er i fuld gang her med at lave en anden form for marcipanmasse. Det ser meget, meget spændende ud. Der er ved at blive rullet ud her i stor stil. Hvad skal det blive til? Jamen, det skal blive til en marcipanrulle med nougat i. Det er en marcipanrulle med nougat i. Der kan I se, hvor heldig jeg er. Der skal smovses her. Jeg beklager, skat, det er til lige noget andet. Der kan I se, hvor hårdt jeg har det også, kan jeg se her. Og her ved siden af, der står den lille nisse. Og hvad hedder du så, lille nisse? Thea. Hedder du Thea? Nå, hvad laver du herude i køkkenet? Ikke noget. Ikke noget. Er du bare ude for at kigge, hvad mor hun laver? Ja. Nå, det er også spændende der. Vi kan se, der er ved at blive lagt nougat på nu. Og far, han kommer lige her en gang. Au, au. Ja, ja. Man kan jo prøve. Vi vender stærkt tilbage igen her ved konfektbordet, når der begynder at komme konkrete og spiselige beviser på din flittighed, kære skat. Ja. Og indtil da, der synes jeg lige, du skal kigge ind i kameraet og så fortælle os, hvor mange dage der er til det jul nu. 2. Hvor mange? Med fingrene? Må vi se. Hvem er det her så fra? Farfar, der er oppe i Grønland. Farfar, hvem mere? Og Anna. Og fra mor og far. Okay. Så må I gerne åbne stille og roligt. Hvad må det kan være? Hvad er det der? Er det en Nintendo DS? Ja. Er det en Nintendo DS? Ikke Nintendo DS. Jo, jeg tror. Yay! Det var det, vi ønskede os. Juppie! Og rolig nu. Hvad er det, Nora? Det var det der Star Wars-spil, som jeg ønskede mig. Nej, er det rigtigt? Jeg fik det spil, jeg ønskede mig. Ej, vent lige en halv. Har I fået en Nintendo DS alligevel? Ja. Det var da utroligt. Mange tusind tak, mor og far. Jeg er rigtig glad for jeres gave. Jeg er Star Wars. Og nu er der gået en time siden, at børnene pakkede deres første gave op. Og som vi nok kan se, så er de i hvert fald stadigvæk underholdt. Nora, hvad er det, du spiller? Star Wars. Star Wars, okay. Hvad spiller du til jer? Jeg spiller... Bilderbær. Ja, Bilderbær. Og jeg er sej. Er der nogle sjove spil? Ja, og det her, det gælder om, og det er sådan nogle robotter. Nogle robotter. Så synes jeg lige, I skal sige tusind tak for gaven til farfar og Anna også her på kamera, fordi når vi laver det til en film, så kan de se det. Tusind tak, farfar og Anna. Jeg er rigtig glad for gaven. Det var godt, børn. Ja, penge. Det skal jeg have brug for. Hey, kan og lige op der brugte mig så ud. Jeg ved det ikke er bedre. Så prøver jeg lidt det videre.
Tag det sammen også. Prøv lykke i den verden. Se noget af verden. Ja, tag det så der. Nå, så er jeg nødt til at slå